Så optager vi. Gå væk. Optagelsen starter nu. Klip. Så Så skal jeg jo have et spørgsmål. Ulla, hvordan føles det? Vi står så her midt i Tivoli, og jeg kan godt fortælle dig, det er simpelthen det mest mærkelige, vi nogensinde har været med til. Og jeg kan godt fortælle dig, at vi har i hvert fald aldrig nogensinde i vores God aften Danmark. Så var bare lige forfatterne. Undskyld. Ulla, vi står herovre, og vi ved simpelthen ikke, hvad det er, der er sket. Men et eller andet sted er der i hvert fald sket det, at der er i øjeblikket ikke nogen mennesker på scenen. Ulla! Hvad siger du, rapportører? Ja. Du skal tættere på. Kan man sige, We have a situation. at der er i hvert fald sket en situation, hvor vi ikke længere ved, hvad det er, der foregår. Ulla! Man kunne godt forestille sig, at der var sket en lille historie omkring, hvad der skete over i Oslo. Ulla! Vi ved det ikke længere. Ulla! Vi har ikke nogen forklaringer. Ulla! Og vi ved det heller ikke længere. Ulla, kunne jeg stå og få lov til inden for at få indført et ord her? Nå ja, der reagerede hun på den gamle krampe. Ulla. Ja, hun går, hun er sur. Gå. Vi kan altid tilbage, som hun plejer, den gamle. Luther Terkelsen, nu du står her i Tivoli, så bliver jeg nødt til at stille dig et spørgsmål. Ja, vi har sagt det før, og jeg har også prøvet at snakke med Jes om det, at der er kun de få ting, som der er sket før. Det er ikke nødvendigvis det korrekte, der er sket. Vi ved det ikke, og vi prøver hele tiden at prøve at filme og gøre situationen lidt bedre, end den var engang. Det vigtigste. Direkte fra København i Tivoli i København. Hvad omkommer? Og vi siger tak til Ulla Terkelsen.